Den næste øvelse arbejder vi med retninger mod ansigtet. En af de mest provokerende og sværeste ting med at gøre, er når noget kommer mod vores ansigt. Der har vi ofte en tendens til at spænde op, dukke os ned og prøve at blokere. Og det er det eneste, vi ikke skal. Vi skal igen følge retning, de sædvanlige grundprincipper, yielde, følge retningen, neutralisere, ændre retningen og så returnere. Selve øvelsen ser sådan her ud. Starter med vores sædvanlige afstand, en kanal mellem fødderne, og begge træningspartnere har armene op. Hvis jeg sætter en impuls en gang med at gå imod din makkers hoved, følger han retning. Jeg kører mod hovedet fra den anden arm, følger retning. Og så har vi sat øvelsen i gang. Vi bevæger os lidt frem og tilbage. Og vi snorer om hinandens arme. Den kaldes også klæbende arme, den her øvelse. Fordi vi, det engelske udtryk, stikker til hinanden, altså vi klæber til hinanden, når vi laver det. Hvis min partner går imod mit ansigt, så er det samme grundprincip, som da jeg havde fokus på at gå mod hans ansigt, at jeg skal følge hans retning. Ikke spænde op her, men følge retningen og prøve at glide af og ændre retningen og opløse den. Hvis jeg går imod min partners ansigt, her der yielder han, her neutraliserer han, og her returnerer han, og så videre, og så videre. Sensitivitet, mærke hinanden, mærke retningerne fra jeres træningspartner, og stille og roligt køre rundt i cirkler. Skiftevis er jeres arme indvendigt eller udvendigt, afhængig af hvor I er inde i selve bevægelsen. Vi tager en omgang til, og så afslutter vi øvelsen.